Ordentligt lys er en forudsætning for et godt billede. Lys bruges som et af de vigtigste elementer til at skabe det rette udtryk i langt de fleste reklamefilm. En rigtig lyssætning kan være den direkte vinkel til at sætte stemningen og skabe et helhedsbillede på tværs af voiceover, skuespil, grafik og alle de andre elementer foran kameraet. Og hvad endnu vigtigere er end et helhedsindtryk, så kan man med den rette belysning sætte fokus på de enkelte elementer, som publikum skal lægge mærke til. Det kan være med til at skabe en sammenhæng mellem elementer i en historie, eller det kan bruges til at fremhæve et produkt. Når man først starter med at kigge på belysning, så er en god basisbelysning det, der kaldes en trepunktsbelysning, som er en alsidig belysning, der kan bruges af mange. Som navnet foreslår, så bruger man 3 forskellige lyskilder med forskellige formål. De hedder hver især keylight, filllight og backlight. Sidst i beskrivelsen til denne video kan man finde et link til en guide i at sætte en trepunktsbelysning. Med den rette belysning kan man slippe afsted med det meste på film, hvorfor det også er vigtigt at finde det lys, der virker bedst i den givne situation.